Hej. Som I kan se, så er vi lige gået i ly for regnen, og det er fordi, at i dag, der har vi faktisk været ude at køre, og vi har kørt i Undalslund ved Viborg, og det har været mega fedt, så se med her. Velkommen tilbage her på kanalen, og i dag, som sagt, har vi kørt Undalslund Plantage, og sporet herude, det er 8,5 km og 142 højdemeter. Så det er altså et fint spor at komme i gang på. Sporet herude, i hvert fald den, vi har kørt i dag, er udelukkende blot. Det er et rigtig, rigtig godt spor til begynderen, som lige er begyndt at begive sig ind på single track. Du får altså nogle berms og nogle pumps herinde, så du får virkelig mulighed for at træne dine grundfærdigheder, og uden der kommer noget uventet på noget tidspunkt, så er det et rigtig godt sted for rytteren, som er begyndt på de her basale færdigheder. Vi vil så tilføje, at hvis du er en mere erfaren rytter, så vil du muligvis komme til at kede dig en lille smule hele vejen rundt, fordi der sker ikke ret meget mere end de her pumps og berms, der er bygget op. Der ligger også et rødt spor ret tæt på, som vil komme i en senere anmeldelse, som måske hæmmer sig en lille smule mere til den erfarne rytter. Men ellers et rigtig, rigtig fint spor, og rigtig underholdende spor også at køre på. Ja, Undalslund Plantage ligger her nord for Viborg, og faktisk op mod Skivevejen, og det er også der, det er bedst at parkere, hvis man kommer udefra. Sammen med Undalslund, så ligger lige i nærheden ligger Skrikes Plantage og Nellemands Plantage, og det er faktisk derude, at der er etableret nogle røde spor. Så bare fordi, at man ikke kun gider at køre blå spor, så kan man altså sagtens tage herop og få en sjov oplevelse. Men som Simon også siger, det vender vi tilbage med en anden gang. Man kan sige, som Simon også var inde på før, at sporet her, det virkelig er velegnet til helt nye mountainbiker og dem, som gerne vil træne teknik, men også dem, som bare vil ud i skoven og have en fantastisk oplevelse. Det er en flot skov heroppe, og man har virkelig nogle store oplevelser, og vi mødte masser af svampejæger herude, og vi er i september, så det er højsæson for svampe, og vi fandt faktisk også selv nogle svampe. Det var jo helt fantastisk. Morten, og jeg har tasken fuld af kantereller nu, så det er perfekt. Så lidt fløde på dem, så er alle emotioner, jeg har fået i dag, så er den væk igen. Som en lille bonus på sporet herude, så er det faktisk, at det ligger, slutningen af sporet ligger lige op til Undalslund Trail Center her, som I kan se bag os. Og et rigtig, rigtig fedt sted, så det er jo oplagt, hvis man lige har lidt tilbage i tanken, når man kommer rundt, så tag lige på omgang her, det er faktisk rigtig, rigtig sjovt. Ja, og så husk nu, at hvis I kan lide det her, vi render og laver, og gerne vil følge med i, hvad der ellers er spor herude i Danmark, så hernede i hjørnet, der er der sådan en lille rød ikon, som man kan klikke på. Og hvis man klikker på det, så kan man abonnere på kanalen her, og så kan man se alt det, der kommer op. Og hvis man ovenikøbet lige klikker på en lille klokke derinde, så får man også en notifikation, hver gang vi har lagt noget nyt op. Og hvis du ikke kan få nok allerede nu, jamen så klik lige herover og se faktisk vores anmeldelse af Undalslund Trail Center, som I kan se bag os. Ja, og Viborg Trail Arena, som det her hører til,
har også spor ude i Stendal Plantage, og det har vi besøgt, og det kan I se her. Vi ses på bordet.